De kommer fra... Projektorfilm. Og vi vil gerne drøfte muligheden for en filmoptagelse i forbindelse med banken. Det drejer sig om nogle få optagelser til et kriminalløst spil. Nogle af scenerne udspilles foran banken, og nogle inde i banken. Hvem er med i filmen? Paul Reichardt og Maria Garland, Clara Pontoppidan og Bent Rothe. Og så selvfølgelig Dirk Passer. Nå, det må jeg sige. De har sat alle sig til. Ja, men i de scener her i banken er det udelukkende ukendte skuespillere, der medvirker. Nå, ja, det forstår jeg da godt. Der skal vel også være nogle scener, der illuderer helt realistisk selv i et løsspil. Hvad kommer filmen til at hedde? Slå først, Frederiksen. Med støtte fra Filmfonden. Ja, egentlig skulle der ikke være noget i vejen, for vi kan hjælpe dem. Vi har før haft filmfolk på besøg her i banken, og det er jo, hvis jeg må holde op, meget charmerende mennesker. Tak. Fortæl mig nu lidt om den del af filmen, der foregår her i banken. Ja, nu skal de bare høre.